det handler sådan set jo om at have kampgejsten. Første erindring, det er jo formodentlig nok at komme til at tænke på min far. Da jeg var dreng, ikke? Og når han kom hjem fra arbejde og fortalte om, hvad der var sket i Flügger i løbet af dagen. Flügger blev grundlagt i 1783. Det er torsdag den 6. november i Hamburg, hvor Daniel Flügger bliver optaget i Hamburgs Kræmmerlaug. 107 år senere i Møntergade i centrum af København slår Flügger dørene op for en filial i Danmark. Vi tager et hop frem i tiden, for det er først her, at Flügger kommer på danske hænder, da Michael Schnack køber filialen i Møntergade, der på det tidspunkt har 20 medarbejdere. Og så kan jeg selvfølgelig også huske, at han kom til mig, da jeg var 14-15 år gammel og bad mig om at blive kemiingeniør. Og når jeg engang blev voksen og bygge ham en farvefabrik. Michaels søn, Ulf Schnack, begynder i Flügger som 22-årig nyuddannet kemiingeniør. På det tidspunkt bliver malingen stadig leveret til maleren som rå komponenter, som han selv blander til færdigmaling. Flügger er en af de væsentlige kræfter bag at flytte branchen fra rå komponenter til ready-to-use-produkter. I takt med, at aktiviteten stiger efter 2. verdenskrig, stort byggeri, stor aktivitet, så kommer håndværksmestrene. De vil gerne rationalisere. De vil hellere købe et ready-to-use-produkt frem for at købe noget, de selv skal stå og blande. For at være malerens partner i hverdagen, åbner Flügger afdelinger i Odense, Aarhus og Aalborg. Det giver stor glæde hos malere landet over, da det åbner for en ny forretningsmodel uden lagerplads og dermed lagerbinding. Med Ulf Schnack i spidsen lancerede Flügger en stor videnbank kaldet Maling og andre overfladebehandlinger i byggeriet, i dag omtalt som grå mappe. Mange arkitekter oplevede stor forvirring tidligere, fordi at det beskrivelsesmateriale, de sad med, var forældet. Det hørte den gamle verden til, og det vil sige, når de så udbød deres projekter, ja, så fik de dem ofte tilbage igen med flere spørgsmål, end der var svar. Så alt det der, det får Flügger sat i system og er der forgangsmand. Flügger vokser, og der er pladsproblemer i Rødovre. Derfor besluttes det at bygge en ny fabrik i Kolding, hvor der skal produceres miljøvenlige, vandige malinger. Det, der vel nok var lidt af en genistreg, det var, at vi valgte at bygge en fabrik, der kun kunne lave vandig, miljøvendig maling. I 70'erne, der udgjorde terpentinbaseret maling ca. 60-70% af salget, og vandig maling udgjorde mellem 10 og 30%. I dag udgør vandig maling over 90%. Den økonomiske krise rammer Danmark. Nybygget falder drastisk, og der kommer en ny lovgivning, der siger, at lejligheder ikke længere skal males af en maler ved fraflytning. Og de to ting får store konsekvenser for Flügger, og ikke mindst Flüggers kunder, malermestrene. Vi mistede op omkring 30-40% af omsætning i efteråret 74. Fra at vi byggede 60-70.000 boligområder, så går det ned på 15. Folk bliver trængt af oliekrisen, og kvinderne myldrer ud på arbejdsmarkedet, og derhjemme starter gør det selv bølgen. Jeg gjorde det, at jeg lejede et hus på Langeland, der lå i Spodsbjerg. Og så inviterede jeg hele min ledergruppe. Vi flyttede en uge til Langeland og flyttede ind i det sommerhus. Og så diskuterede vi fra morgen til aften nu i træk, hvad fanden gør vi? Den væsentligste aktivitet, vi besluttede, det var at starte faghandlerkæden. Flügger starter faghandlerkæden i samarbejde med malermestrene. Samarbejdet med malermestrene fortsætter, da Flügger lancerer tonesystemer, så maleren ikke selv skal blande farver. Og dermed opnår malerne en stor tidsbesparelse. I 1978 brænder fabrikken i Kolding. Og man får jo altså et chok, når man lige pludselig ser, at den var stort set brændt ned, da jeg kom.
Jeg stod og bare kiggede ind på sådan noget, der ulmede, ikke? Og tagkonstruktionen var røget, væggene var styrtet sammen, ikke? Det hele var styrtet sammen, ikke? Ja, så står man selvfølgelig der og spekulerer på, hvordan fanden, hvad gør vi nu, ikke? Og vi gjorde 2 ting. Dels lavede vi noget af produktionen, byggede den lidt op igen i Rødovre. Dels gjorde vi det, at vi lejede nogle telte, vi flyttede ind i ruinerne, brandruinen der. Og så lejede vi nogle tankbiler, hvor vi gemte varen på, når vi havde produceret mellemproduktioner eller maling. Vi kørte altså en produktion faktisk på ruinen, mens den blev genopført. Flügger kommer på fod igen, og i 1993 etablerer Flügger sig i Norge. I samme år bliver opkøb i Sverige det næste vigtige skridt i at gøre Norden til hjemmemarked. Flügger Byggefinish bliver til Flügger Farver i 1998, og i år 2000 kommer Polen med i familien. Jeg har altid sagt 3 ting. Jeg har sagt, at en aftale skal være en aftale. Og noget for noget, og no nonsense. Og det er sådan set, tror jeg, de 3 grundbegreber, jeg i hvert fald har forsøgt at bygge ind i Flügger.